historie? Hvad? Kom nu, vil du sige noget til mig? Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas. Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas. Tag det roligt. Hele byen står og hører på dig, mand. Tag det roligt, ikke? Sig det! Tag det roligt. Så kom! Hvad vil du sige, mand? Hvad vil du sige? Stop ham! Det kan du godt lide, han er med en fucking psykopat! Jeg har lov til lige at snakke med Theo. Så kig lige ind i mine øjne. Hvad kan du se? Kan du se noget? Hvad ser du? Hvad? Ingenting. Der er ingenting. Du skal lade mig være nu, du skal. Ej, helt ærligt, Theo. Du skal sgu lade mig være nu. Så går jeg, tak. Tak.